Halløjse folkens, og velkommen til Mr. Forskings YouTube-kanal. Det er mig, som lander Mr. Forskning, og vi skal spille noget mere FIFA 13. Whoop fucking whoops, så er vi eddermame i gang, og vi fortsætter med at bygge det her hold, der er bygget op på en 4-3-3-information. Jeg arbejder lidt på at få den i gang med noget... Med noget Serie A-hold, men lad os nu se, hvad det bliver til. Men vi starter den første kamp her. Og der får jeg sgu lige en lille frispark, lidt ude fra feltet. Og det får jeg så Ravenhill her til at skyde. Og min controller, den driller altså lidt, men det retter jeg lidt på senere i kampen. Men som I kan se, så trækker den lidt til højre. Hovsa! Der var sgu mål! Så det kunne være, det var en rimelig god curse, jeg har på min controller lige i øjeblikket. Men stille og roligt, helt ude i målmandens højre side. Et rigtig godt spil frispark, må man sige. Eller, synes jeg i hvert fald. Hold op. Vi prøver lige at se den igen her. Bum. Sådan. Men 1-0 i hvert fald. Og vi fortsætter lidt endnu. Spiller den ind der. Og værsgo 2-0. Rigtig godt spillet, og det føles sgu lidt som om, lige det der angreb, at det var ligesom om, det var en fuld guld, eller gold squad, jeg havde der, fordi at det fungerede bare, eller i hvert fald, at chemistryen var i orden, fordi afleveringerne, de faldt bare præcis, som jeg vil have dem, og sådan var det bare. Bum, 2-0. Og den fortsætter bare med at vise replays. Bum, sådan der. Men her der ser I så, at de er kommet op på 1-0, men, eller på 1-mål, men det fik jeg simpelthen ikke vanset optaget, på grund af, at den Frapsfield, som der lå der, den var simpelthen korrupt, fordi at jeg havde lavet et eller andet med min controller, og så havde det gået ind og fucket op i Fraps. Det er ikke til at forklare, men ja, jeg mistede det sgu lidt. Men jeg håber på, at vi kan fange den her efter kampen. Her der ser vi fri sparksmålet. Bum. Og her er den vist. Hvor de, ja, hvor han simpelthen bare får bolden, vender sig om, og så scorer. Sådan er det bare. Men i hvert fald 2-1 her i den her kamp, og så er vi videre i den her bronzekop. Så det er nice. 400 coins, det er super. Med 400 coins, der går jeg så ind og køber den her bronzepak. Og jeg ser lige, hvad der er. Der var i hvert fald nogle spillere, jeg kunne bruge, så det var nice. Og så dem her kontrakter, dem kan man altid bruge. Og træning, og der var også 200... Været til coins, og der var en bold også. Og det er meget super. Så jeg går ind og ser, hvad jeg har af spillere og slet og sælger dem, som jeg ikke rigtig kan bruge til noget. Og så ellers ret lidt om på, hvordan de hedder de her formationer simpelthen. Så det er smart. Men ja, der sker ikke så meget andet, end jeg sammenligner de spillere, jeg har lidt, og så prøver så vidt det er muligt om, at dem, jeg ikke får brug for, får dem væk simpelthen med det samme. Sådan så jeg ikke har en kæmpe squat lige pludselig. Fordi der skal sgu være plads. Jeg skal nemlig også have nogle andre squats den her gang, har jeg regnet med. Vi snakkede på livestream her den anden dag om, at jeg skulle lave et fransk League One hold. Det kunne faktisk være meget sjovt. Og jeg går også lidt og tænker på sådan nogle tysker også, fordi at tysk fodbold, det er jo også rimelig stort. Så det kunne da være meget sjovt. Sådan, bare sådan et sideprojekt. Men i hvert fald, hovedprojektet, det er altså Serie A. Og ja, altså jeg har sgu ikke lige pengene til at begynde på det lige nu, men stille og roligt, der kommer vi i mål, tror jeg på. Jeps, og jamen det tager sgu lidt tid det her at flytte lidt rundt og se, hvordan det virker. Som I kan se, som chemistry, den er ikke så god igen, så der er ikke så meget der. Men vi fortsætter så vores kamp her, og det må så være finalen. Og der går 13 minutter, før at de får en friløber, og så skyder han den fandme også ind. Så det betyder, at vi er bagud 1-0 efter 14 minutter. Og det er simpelthen, fordi jeg spillede alt for offensiv, og så kunne jeg bare ikke fange det der kontra der. Her der får vi så et hjørnespark. Og der sker sgu ikke så meget der. Det er sådan set lige før halvleg fløjt, så der sker sgu ikke lige så meget der. Men vi havde sgu nogle gode chancer, det ser vi også på statistikkerne her lige om lidt. Og ja, jeg vil også sige, at min keeper, han er faktisk rigtig, rigtig, rigtig god. Han tager virkelig rigtig mange bold. Her den anden dag, der var inde og spille en, online game, eller online match.
Og der mødte jeg et fuldt guldhold. Han havde en rating 80, jeg havde en rating 60 eller et eller andet, og jeg præsterede at spille 1-1 mod ham. Ja, det var godt nok i division 5, ikke? Men alligevel, altså, der var så stor forskel på vores to hold, at jeg kunne spille 1-1, det var helt vildt. Men det var i hvert fald også takket være min målmand. Og selvom han ikke har de vildeste stats, så kan han altså godt tage noget. Her har vi Sahoski, han laver et fantastisk kættermål fra et hjørne af, og jamen, der er ikke så meget der. Jeg ved ikke lige, hvad deres forsvar laver, står og sover, fordi han står helt fri derinde, og så lige så stille bare lige kan hætte den ind. Rigtig godt mål. Efter 90 minutter her, så er vi altså på 1-1, og jamen, som I kan se, så presser vi stadigvæk, men de står virkelig godt defensivt, så der var ikke så meget der. Men vi røg i hvert fald ud i ekstra tid, og fortsætter det gode spil her. Prøver at smide den ind af. Der sker ikke rigtig noget. Sådan der. For at skud på mål sker ikke rigtig noget. Ind over midten. Og bum, så Hoske igen med sit smukke hovedstød. Det var det der mål. Det var sådan, da jeg scorede det, der sad sådan, wow, det var faktisk rimelig fedt det der. Som I kan se her, så hætter han den sådan ned, og så stusser den simpelthen op i hjørnet, stempelen. Det rigtig, rigtig fedt mål. Den bliver også vist flere gange her. Og sådan skal det bare være. Boom. Og så var det simpelthen 2-1. Så var der sgu ikke mere der, end vi nåede til halvlejen i det her forlænget spilletid. Og jeg spillede den sgu lidt tilbageholdende, og så rykkede lidt tilbage på banen for at holde den her føring. Og det så ud til at hjælpe lidt, også køre lidt offside trap selvfølgelig, eller offside fælde, for at få de her spilstop, sådan så jeg kunne stille og roligt bare spille bolden rundt, måske være heldig at få en kontra. Men det hjalp ikke, vi vandt den her kamp, og vi vandt bronzekoppen, og fik dermed en $500 og så en bronze kontraktpack. Så det skal man sgu ikke kæmpe sig af, og det var sgu også en rigtig god kamp, jeg har fået spillet. Jeg synes, selvom at det er et bronzehold, jeg har, så synes jeg faktisk, det virker utrolig godt. Selvom at, altså der er jo ikke så meget chemistry holdånd her. Og de er heller ikke alle, der er fortrolige med den her formation her. Så det skal man jo have bygget op, ikke om? Men det ser i hvert fald ud til at virke rigtig godt, men det er jo også kun fordi, jeg spiller primært mod computeren, og jeg ikke spiller mod andre, fordi så vil jeg jo få røvfuld. Det er jeg helt sikker på. Men ja, winners of the Bronx Challenge, sådan. Og som I kan se, så spiller de også som nogenlunde til gode karakterer, mine spillere. Så det er nice. Men vi går i hvert fald ind og får den her bronzepack, og dem er vi ved at have nogle stykker af de her bronzekontrakter. Og jamen, så tænker jeg, hvorfor ikke gå ind og søge lidt på på spillere fra Serie A, og så tage til dem der til 1200. Og der falder jeg så over Zarate her, og jamen, ham køber jeg bare uden at tøve til $1000, eller 1000 coins. Og jamen, han kan godt nok se, at jeg skal bruge en striker deroppe, men alligevel, jeg tænker bare, at jeg skal i hvert fald have en, der kan pumpe derop. Og jamen, sådan er det bare. Derudover så bliver der også råd til en lille bronzepak, og der er jeg lidt heldig at få nogle spillere her. Jeg tror lige, jeg gennemgår dem igen her. Nej, det gjorde ikke. Det var kun én. Nå, okay, men altså det er, hvad der skal ske. Men jeg går så ind og tjekker det lidt, og sætter ham ind der. Og der sker ikke så meget der. Men vi fortsætter så, tager en ny bronzekop her. Og den her gang, der har vi så en guldspiller på oppe i toppen. Og vi sætter den på semiprofessionel. Den mener jo, at jeg skal have den på amatør, men det synes jeg... Måske en dag, hvis jeg skal lave sådan noget footage med at lave flotte mål, så kan man godt bruge amatør, fordi så er det jo lidt nemmere at lave de her mål. Men ja, vi kommer godt fra start, ligger op i deres ende, og det gør vi også 45 minutter efter, havde han sagt. Og jamen, der sker sgu ikke så meget i den kamp. De spiller faktisk utrolig godt, dem her Bælkartoffer, eller hvad fanden det er, de hedder. Og som I kan se her, så kommer vi altså også til chancer, det er ikke det. Men det gør de altså også, kan jeg så lige hilse at sige.
Men min målmand, han er hurtig ude hele tiden, og sådan er det bare. Har vi Zarate, kunne ikke rigtig få den ind i kassen, desværre. Så har vi også lidt hovedstød her. Sådan. Men som I kan se, så har vi lidt flere skud på målen. Dem, de har godt nok mere præcise afleveringer, end jeg har. Her, der får jeg så bolden, og spiller Karuska her, der skyder på mål, men målmanden får finger på den, og så Zarate, han er der til at tage rebounden, og 1-0. Ja, der er sgu ikke så meget der, men i mit forsvar, så vil jeg så sige, han lopper den over målmanden anden gang. Det kan I se her på replayet. Så der er lidt finesse over det. Ja, det er ikke det der. Men ellers et rigtig godt skud fra Karuska. Det er ikke fordi det er hans stærke side, men som I kan se her, så lopper jeg den over. Hvis jeg bare havde skudt den i, så tror jeg faktisk, målmanden havde taget den. Men ja, der er ikke så meget der. Jeg synes faktisk, det er imponerende, at han kan komme op og duellere anden gang her. Han er sat med hurtigt, den målmand. Men det er alle FIFA 13's målmand. Men 90 minutter er der spillet nu. Vi prøver at få fat i bolden og få noget skud af, men der sker ikke så meget. Men dommeren vælger så at fløjte af, og vi kan så starte den her bronzekop med en sejr på 1-0, og håbe på, at vi kan fortsætte de tre næste kampe, må det være, og vinde dem simpelthen. Det kunne i hvert fald være nice. Altså, den giver vist kun 300 coins eller et eller andet, men alligevel, det er jo næsten en bronzepakke. Og hvis det er, så man kunne være så heldig at få så et bronze beast der, det kunne faktisk være, fuck, det kunne være awesome indtaget. Det er jo helt vildt. Men statistikkerne her, dem tror jeg ikke, vi får lov til at se så meget af. Nej. 1-0-394 coins, det er sgu okay. Og ja, der er ikke andet for at ud og så bruge nogle af de penge her. Jeg har 760 eller 80 står deroppe. 60. Så jeg køber en stor bronzepakke. Fordi der er lidt større sandsynlighed for, at der er nogle flere rares med. Eller der er tre rares. Og ja. Det er ikke fordi, der er så meget, så jeg vælger at sælge det meste af det, og har så 50 coins. Kigger lidt på, hvordan og hvorledes jeg skal lave om på mit hold, sådan, så jeg kan, dem jeg ikke kan bruge til noget, altså få dem væk simpelthen, og dem jeg kan bruge til noget, have dem liggende, sådan, så jeg hurtigt kan skifte ud før en kamp eller et eller andet. Men det er jo, altså, det er jo bronzespillere primært lige nu, så det er lidt svært at sætte op, synes jeg. Men ja, sådan er det bare. Men det bliver i hvert fald, det er et okay hold indtil videre, og det virker bare. Tusind tak, fordi I så ser med alle sammen. Husk at like den, hvis I kan lide den, og jeg kan ikke lide den, så må I bare give den en thumbs down. Der er ikke noget at gøre ved. Men i hvert fald, tusind tak, fordi I ser med. Indtil næste gang, folkens. Hej.